Hej og velkommen til Dueholmskolen. Kom med indenfor. Her har vi vores dejlige legeplads, hvor vi hygger os i frikvartererne. Det her er Store Torv. Det er her, vi arbejder, når vi er uden for klasserne. Det har været lidt sjovere end normalt i skole. Så bliver man lidt mere social med klassen. Man kan lave noget kreativt, og man også selv kan finde på sjove ting at lave.